Jeg er simpelthen blevet for gammel til at ligge ude i campingområdet nu. Jeg synes, det var fedt, da jeg var yngre, men det er noget, jeg ikke kunne forestille mig at gøre nu. Simpelthen. Altså, jeg skal have et toilet, jeg kan gå over på, og jeg gider ikke have, der bliver pisset over mit telt og sådan noget. Altså, den største oplevelse, jeg har for Roskilde, det tror jeg, var, da jeg selv spillede første gang faktisk. Det er mange, mange år siden. Det var en lille bitte scene, men det var med et band, jeg spillede med dengang. Og bare det at kunne stå på den scene, man havde kigget op på som, ung teenager, når man var hoppet over hegnet, eller hvad man havde gjort, ikke? Og ligget telt derude fuld, og så pludselig stå på scenen, det var ret stort. Mange af de udenlandske festivaler er lidt mere ordentlige og mere velfriseret på en eller anden måde. Og Roskilde har stadig den der vildskab, som jeg synes gør Roskilde til det, den nu er. Og så kan man gå ind i et telt og se et band, man aldrig havde drømt om. Og det er det, den festival kan i forhold til så mange andre festivaler, der mere fokuserer på de store headliners kun. Så det er helt klart Roskildes force. Altså, der er et band, der hedder Moondoo, som jeg virkelig godt kan lide, som amerikansk psychrock band, som er mega fed. Jeg har set dem en gang på Stengade. Men det bliver fedt at se dem på Roskilde. Så Moondoo vil jeg klart anbefale. Slowdive, et af mine store all-time favorites bands, som vi spillede efter på en anden festival. Og de var helt fantastiske live, så dem synes jeg helt klart, man skal tage ind og se. Og så Jesus & Mary Chain, det er også et af mine gamle yndlingsbands, som jeg gerne ville have set på Vega. Blev desværre syg, de har lige spillet her for nylig. Så Moondoo, Slowdive og Jesus & Mary Chain, det skal jeg helt klart se. Perfekt.